det monetære kredsløb. Ser vi fra virksomhed til husholdning, så er det går pengene i form af løn og profit, og fra husholdning til virksomhed er det i form af arbejdskraft, forbrug og investeringer. Ser vi fra husholdning til staten, er det i form af skatter og afgifter, og fra staten til husholdning er det overførselsindkomster og løn. Fra den finansielle sektor til husholdningen er det udlån og rente, og fra husholdning til den finansielle sektor er det indlån og rente. Fra staten og til den finansielle sektor er det indlån og rente, og fra den finansielle sektor til staten er det udlån og rente. Fra virksomhed til den finansielle sektor er der indlån og rente, og fra den finansielle sektor til virksomheden er der udlån og rente. Fra staten og til virksomheden er der subsidier, altså statsstøtte, og fra virksomheden til staten betales der skat og afgifter. Fra virksomheden til udlandet går import af råvarer og maskiner, og fra udland til virksomhed er det eksport. Fra husholdning og til udlandet er der import af forbrugervarer, og fra virksomhed til virksomhed er der investeringer af råvarer. Tak til Juliane. Og tak til Mona.